Og vi har en god tradition om at lige at få en lille slud, når vi har mødt hinanden. Ja. Hvad synes du, vi skulle fortsætte i dag? Ja, det er i hvert fald sjovere i dag, end det var sidste gang, vi havde den her slud, tror jeg. Ja, det kan jeg godt huske. Jeg kan godt huske. I vinder en forholdsvis sikker 8-målsejr i dag. Hvad har du af kommentarer på kampen? Jeg vil sige, at jeg havde været voldsomt skuffet, hvis ikke vi havde taget en rimelig komfortabel sejr i dag. Det er ikke for at forklejne Skanderborg som sådan, men man kan se med de skader, der er på det hold. Og den økonomi, der så skulle være i forvejen er til forskel på de to hold, så bør vi nå sig sammen til at få gjort sådan en kamp færdig, og det gør vi så heldigvis også. Jonas Hansen er jo lidt utilfreds med, at I lukker Skanderborg lidt ind igen i starten af anden halvleg. Ja, de er fire mål efter, så jeg ved ikke, om vi lukker dem helt ind, men altså, vi laver i hvert fald nogle rimelig tåbelige frikast, hvor vi får 2 minutter, og som vi kun kan takke os selv for. Og det er selvfølgelig irriterende, og det er sådan lidt, altså, nu har jeg også selv prøvet at spille, og det kan gang imellem være en fordel. Fordi den her fornemmelse, man kan få, når man går ud til halvleg, som vi også havde i dag, at det her, det går ikke galt. Så kommer man lige ind til anden halvleg, så skal man lige i gang igen. Og det er det, jeg egentlig ser som værende symbol for, at vi har en dårlig start på anden halvleg. Det synes jeg sådan, ligesom jeg har fornemmet lidt på holdet her i den her sæson. Vi har også haft nogle træningskampe, hvor I havde lidt det samme problem, hvor I går stort foran til pausen, og så tager I alligevel. Ja. Er det en udfordring for det team T-Sol, du har lige nu? Det har det været. Det har sådan set været næsten lige siden jeg kom. Jeg ved sgu ikke, om det er mig, der gør det. men det har været et problem indimellem i hvert fald, at når vi har haft en god fornemmelse for en halvleg, så har vi haft svært ved at komme ind og så levere det samme fra start af anden halvleg. Så skal vi lige op i gear igen. Og det er selvfølgelig irriterende. Og det snakker vi om og arbejder med, så godt vi nu kan. Og så må vi se, om det ikke bliver bedre indtil slutningen af sæsonen. Og det gjorde det også sidste år, med at sige, at der havde vi ikke så mange disvips. Så det er for det meste i starten af sæsonen, vi har de her. I har ikke overvejet, om det er fordi, der står øl fremme i pausen? Nej, det skulle jo ikke ud. Jeg synes, Claus han fighter flot, ikke? Claus Bruun fighter godt flot med de vilkår, han har. Altså, han går i spidsen. Jeg synes, det gengæld, som sagt, at vores forsvar ikke står godt nok. Okay, der er det i hvert fald. Så er det Claus Bruun. Fuldstændig med indtil, som han gjorde i onsdags, da Claus Bruun overtog straffeskyderiet i det første straffe, efter en kort finte bliver hævet ind under Kasper Vind. Nu er det spændende at se, at næste gang han skyder straffe, om de så tilsvarende kommer lige op over hovedet, som han gjorde sidst. Og det er ofte, at spillere i pressesituationer følger kæmpe mennesker. Gælder. Åh, her Christian Dalmos, den er grim, den der. Det er billigt sluppet. Som man kan se her, Christian Dalmos kommer ind, og han slår højre hånd her. Bang. Ja, man må sige, at den lille kælder, han kom virkelig i dobbelt der. Og så Dalmose brændte i onsdags. Og i dag, og her kan lyst Christer Perikon på dommer. Landets ubestridt bedste dommerpar, indtil videre er de jo også lyst til her helt forbindeligt. Og straks i underpalssituationen, hvor Vium er blevet 6-5, så er Claus Bruun Jørgensen for fjerde gang på plads. Og bemærk den flotte screening, som Jan Marco Fogh sætter her. Og så Claus Bruun snyder egentlig, hvor han plejer ofte i den position at skyde til det lange hjørne, altså over til Brian Sønderbys venstre side. Og så dengang knækker han og skyder kort. Jeg synes, Claus Bruun har vist, specielt de sidste 3-4 måneder. 21 minutter at spille. Og igen kommer spæringen. En kopi af det her forrige mål. Igen Claus Bruun Jørgensen og Jan Marco Fogh. Det er altså en assist, som man siger det i ishockeysproget. Det er altså flot ved Jan Marcos screening der. Den kommer så sent. Den kommer lige i det øjeblik på toppen. Kasper Witt mål. Åh, det er frækt det her. Og Kasper Witt sætter sig endda efter at få den samlet mellem benene. Og der falder den faktisk ved siden af ham. 6. mål af Claus Bruun Jørgensen, og haha, det knyttede næve, han elsker den slags. Almose i kontraløb ind. Og Havgaard er lige netop den fod ind i feltet, der gør, at der er opdækning i feltet. Der er kamp om hver eneste meter her. Så skal det være, det er dejligt. Det er marginaler i alle sammenhænge. Også når målmændene skal vurdere situationen.
når man har aftaler med forsvaret, som Peter Nørkvist står ikke. Til bang, så kom han. Men her kan man så til gengæld bukser for noget helt andet. Den lille eksplosive håndgranat. Claus Bruun Jørgensen til 20-20. Og det var jo nede i den døde højre fod, den kom. Det må man sige, og syvende mål af Claus Bruun Jørgensen har fået en hovedrolle her. Udnyttelse på 50%. Flot indspil af Claus Bruun Jørgensen. Læg mærke til denne gentagelsen, hvordan man drøber den ind til Jan Marco Fo. Jeg tror, det er Heinz Kart, der egentlig ikke når med ned og dækker stregen her. Heinz Kart ligger her nummer 3, ligger og svæver, fordi Torben Nielsen ligger og dækker Jørgen Herske meget til. Det er nok spille en stor rolle her i anden halvleg. Christian Dalmose igennem. Og denne gang foran. Dalmose får samtidig slag i ansigtet. Det må man sige. Også en type hersken, altså. I de svære kvalifikationskampe, som landsholdet skal ind i her i efteråret. Det må være en nydelse at have sådan en mand med sig. Han ser også lidt rå ud. Altså, han har på en eller anden måde, selvom han er tynd og benet, så har han et eller andet i sig. Har vi samme politisk bevågenhed fra Peter Brixtofte. Der er måske nogle stemmer at hente her. Når vi sidder her og lyder det, så kunne det godt være, at han skulle lige tage det med ind i sin forår, der bliver altså skudt op i, op i venstre hånd hele tiden. Fire mål og nogle vidunderlige ansigtsudtryk, der viser alt om kampens betydning. Af Storgård. Uh-huh. Ingenting, siger Kjeld Løfqvist. Nå, så drenge, så er det roligt. Mads Storgård op og gennes med Dalmose. Temperamentet er virkelig op og koge. Dalmose mener, at Mads Storgård filmer. Det gjorde han nu ikke i den situation, men det var heller ikke så voldsomt, som Mads Storgård ville have. Sådan 1 sekund, og her går slutsignalet. Samtidig med, at Peter Nørklidt kroner en flot, flot præstation i Viums mål. Viums anfører slutter effektfuldt af. De blå og hvide fra Vium Tårnfri med Flemming Oliver Jensen i spidsen som træner for sidste gang. Europacup-finale og første DM-guld til Vium Tårnfri efter sejr her i KB-hallen 27-24. Den lille eksplosive håndgranat. Claus Bruun Jørgensen til 20-20.